Så skal vi prøve med squash. Så jeg vælger her at skære den ud i, eller rive den, er det jo faktisk. Jeg har bare den her fancy drejer her. Så drejer det ud, og så har jeg tænkt mig at, fordi der er meget mere vand i dem, end der er i gulerødder. Og se, nu har jeg fået lagt den der her, sådan der. Så denne. Så skal der så laves boller med squash i stedet for. Hvor fint det var kæmper. Skal I vende sig til det? I skal jo lige huske på, at jeg er ny i det her. Så har jeg lige lidt tålmodighed. Men den skal lige vrides, drænes. Og jeg tænker, at jeg vil gøre det med lidt salt, og så reducere saltmængden i selve dejopskriften. Men det vender jeg tilbage til. Hallo, så er jeg tilbage. Jeg har valgt at tage den finrevede squash ned i blandingen her, for at sådan lige blende, så det ikke ligger i klumper, så man kan lige få lidt løsnet lidt op i det hele her, sammen med sirefrøene og det hele her, surdejen og vandet, sådan her. Jeg har valgt at reducere, fordi jeg har puttet salt på squashen, så har jeg valgt at reducere saltmængden. Og det hælder jeg så det her ned til. Hoppa. Nu er det alt for meget. Så. Og så skal det bare røres godt sammen. Så er jeg tilbage. Jeg har fået kørt den her dej sammen, ældet den sammen. Der kunne godt måske have været en squash mere i, men vi starter stille og roligt ud. Så er det sidste foldning inde i køleskabet, og så må vi se, hvordan de boller de bliver i morgen. Men man kunne godt have puttet mere squash i, uden at det havde gjort noget. Altså, så længe man har revet kerner ud og vredet den, så har det været fint. Det tror jeg ikke, der har været den store skade. Jeg har også brugt grahamsmel for at tage mere fugt. Så det har virket godt. Men nu skal denne her stå og sove til i morgen. Vi ses i morgen.